Vikingetiden er den periode i Danmarks historie, der appellerer stærkest til fantasien. Og det er også den eneste periode i vores historie, der har vakt en vis international opmærksomhed. Hvad skulle vores turistforeninger dog gøre uden disse skæggede bamser, der fremtræder som et ægte og farverigt udtryk for dansk vildskab? Vikingetiden er imidlertid også en periode, som vi kunne kalde et tusmørkeland. Kun svagt oplyst af enkelte kortfattede runeindskrifter, af dunkle, halvt uforståelige skjaldekvad, af savn og overleveringer, som man ikke rigtig tør stole på, og dertil af, hvad arkeologerne kan fremdrage, og de kan fortælle os en lille smule mere for hvert år, der går. Vikingetiden er den eneste periode i Nordens historie, der for alvor har bidraget til verdenshistorien, i kraft af lange togter af under tiden vidtstrakte erobringer. Men i Danmark er de vigtigste spor af vikingerne dog nok dette, at det var dem, der skabte riget. De accepterede mere eller mindre modstræbende en ny religion, en ny livsform, der ligesom blev et adgangstegn til den vestlige, den romerske kristne kulturkreds. Det var vikingerne, der skabte nationen. Det vigtigste spor, vi har efter dem, det er ikke kongebegravelser og borgtomter og ruiner. Det er selve Danmark. For året 808 fortæller de frankiske krøniker, at den danske kong Gudfred plyndrede handelsbyen Rerik ved Vismarbugten. Han førte købmændene bort og sejlede med hæren til et sted, som hed Slierstorp. Og her gav han ordre om, at der skulle bygges en vold fra det østlige hav til det vestlige hav. Takket være denne oplysning, som en af de tidligste oplysninger, vi overhovedet har fra Danmarks historien, har man hidtil ment at kunne udpege kong Gudfred som den egentlige ophavsmand til det store fæstningsværk Dannevirke. Men i de senere år har arkeologerne udviklet nye metoder og er nu i stand til at datere grundlæggelsen af Dannevirke helt præcis til året 737, og så kan det jo ikke have noget som helst med Gudfred at gøre. Desværre kan arkeologerne ikke fortælle os noget om, hvem det så var, der byggede det, eller i hvilken situation. Men det er klart, at et fæstningsværk af denne enorme udstrækning, 12-14 kilometer, og denne mægtighed, er et entreprenørarbejde, som har forudsat en stærk central magt. Lad os bare kalde ham en konge. Og han behøver ikke at være konge i hele Danmark, måske bare i det sydlige Jylland. En krigsherre, men til gengæld en meget mægtig krigsherre. Og han må vel have rejst dette fæstningsværk til værn mod Danmarks sydlige naboer dengang, sakserne. Men et par menneskealder senere befinder vi os i en helt defineret historisk situation. Det er i forbindelse med Frankerrigets fremtrængen syd for Danmarks grænser under ledelse af kejser Karl den Store. Frankerne skød deres forposter helt frem til Ejderen. Og i den situation var det, at kong Gudfred så sig nødsaget til at styrke grænseforsvaret. Måske ikke mindst for at beskytte det, der vel var hans kæreste eje, nemlig den nævnte Slierstorp. Men når de frankiske krøniker fortæller, at Gudfred førte købmændene fra Rerik til Slierstorp, eller Hedeby, som vi plejer at sige vore dage, så antyder de jo nærmest, at Gudfred var Hedebys egentlige grundlægger. Arkeologerne er tilbøjelige til at give de gamle krønikeforfattere ret. Det ser virkelig ud til, at Hedeby er grundlagt omkring 800. Således som Hedeby i dag tegner sig i landskabet, hæfter man sig først og fremmest ved den enormt lange halvkredsvold, der i syd, vest og nord har beskyttet byen.
For Hedeby lå på et meget udsat sted i Danmark. Faktisk ved rigets sydgrænse. Men det kunne ikke ligge andre steder. For netop her, mellem Hedeby Nord og floden Træne ude vestpå, er den korteste overgang over land. Her kunne man formidle en rig øst-vestlig handel. Og derfor er også netop Hedeby blevet om muligt det vigtigste fundsted fra vikingetiden. Her kan arkeologerne så at sige rekonstruere et vikingesamfund i detaljer. Hvad vej gik handlen, og hvad handlede man så med? Man finder skåle og gryder af fedtsten. De kan kun være kommet fra Norge. Der er møllesten, fremstillet i Eifelbjergene ved Rhinen. De kan ikke være kommet andre steder fra. Der er drikkeglas. De må stamme fra et sted i Frankeriget. Der er mønter. Små og svage, men tydelige vidnesbyrd om, at Hedebys handel gennem mellemhandlere vel strakte sig helt ned til kaliffens Bagdad. Tusinder af mennesker har levet og arbejdet her inden for den mægtige halvkredsvold. Nogle kom og gik som handelsmænd og søfolk nogle gang gør. Andre boede og arbejdede her hele livet. Man har fundet værksteder, og det de lavede der. Småtterier i bronze, smykker til mænd og kvinder. Man vævede selv tøj. Det viser vævevægtene, selvom tøjet er borte. Man fremstillede kamme af horn og hjortetak. Og man døde naturligvis også her og blev begravet. De fleste bare i simple grave, uden kister og uden meget gravgods. Men en enkelt høvdingegrav har man dog fundet. En såkaldt bådkammergrav, fordi den døde var gravlagt med et rigt udstyr i et kammer nedenunder en båd eller et skib, som altså også hørte til gravgodset. Hvem var han? Ja, vi ved det ikke. Måske en meget rig handelsmand, måske en kriger. Der var i hvert fald flere svær i graven. Ikke mindst de omfattende og efterhånden meget bekostelige udgravninger i Hedeby har revideret vores opfattelse af vikingetiden. Nu drejer det sig om byens havn. Noget så civilt og fredeligt som kajer og anløbsbroer. Det er de stolper, vi ser dernede. Hvor man i ældre tid lagde hovedvægten på at fortælle om vikingernes plyndring og hærgen, er det ikke langt fra, at man i nyere fremstillinger er faldet i den modsatte grøft og fortæller om disse fredelige vikingehandelsmænd, der formidlede kulturkontakter mellem nationerne. Bortset selvfølgelig fra enkelte uheldige elementer. Ærligt talt, jeg tror ikke rigtigt på teorien. Jeg tror, at vikingernes samfund virkelig var voldeligt, samtidig med, at der var en rig handel. Den Gudfred, der plyndrede Rerik, var jo den samme Gudfred, der grundlagde Hedeby og beskyttede byen med fæstningsværker. Jeg antager, at Gudfred har sagt sådan noget som til købmændene: nu betaler I mig tribut, så kan jeg udvide min hærmagt, og så kan jeg bedre beskytte jer. Og dette er igen den primitive begyndelse til en stat. Et skattevæsen, en ordensmagt, politi eller hær. Alt sammen i grunden utænkeligt uden Hedeby. Udgravningerne har som sagt aftegnet et bybillede for os. Et helt bysamfund med risflættede og lerklinede huse, let byggeri med stråtage, og man har rekonstrueret et af dem i fuld størrelse på Moesgård ved Aarhus. Det vigtigste i huset var ildstedet, midt i huset. Her kunne man lave mad, herfra fik man varme, og endelig fik man lys. Røgen driver direkte op under taget og gennem den åbne lyre. Der er altså ikke nogen skorsten. Men sådan et åbent ildsted giver også ganske god ventilation i huset, så røgen driver væk. Langs med væggene var der brikse, klinet i ler. Der stod små kister. Man kunne sove her, og så kunne man
sidde her, når man for eksempel spiste. Her er lidt huskeråd, skåret i træ, enkelt og alligevel dekoreret med vikingetidens fantasifulde ornamentik. Der er knive. De kunne bruges til hvad som helst. Blandt andet til at spise med. Læg mærke til, at kniven er spids, så kunne man stikke maden i munden. Man kendte nemlig ikke gaflen. Man kendte også dårligt nok skeen. Suppe og søbemad og den slags ting, det fik man i lave træskåle, så kunne man drikke det sådan. Først og fremmest var huset husmors arbejdsplads, og derfor finder vi også den store væv, hvor hun kunne væve stoffer til kjoler og til hele kapper. En mindre væv, hvor hun kunne fremstille bånd. Der var hylder ophængt under loftet til småting. Den slags hylder kalder man for hække. Store tønder til opbevaring af, skal vi gætte på, vinterforråd. Og så var der en bageovn, klinet op i ler. Det minder forresten om, at man netop i vikingetiden begyndte at spise rugbrød i Danmark, hvis nok under indflydelse fra Tyskland. Boligindretningen her adskiller sig ikke så meget fra hjemmet i romersk jernalder, men forskellen var altså den, at dengang drejede det sig om en bondegård, hvor man levede en bondetilværelse. I Hedeby havde man vel nok noget landbrug, men først og fremmest drejede det sig om handel og håndværk. Og Hedebys indbyggere levede vel også en mere utryg tilværelse end de fleste bønder. De store volde rundt omkring Hedeby blev i hvert fald ikke bygget til pynt. Hedeby var en havneby og en grænseby, og som sådan stærkt udsat for indflydelse sydfra, fra det store Frankerrige. Og i 826 kom missionæren Ansgar. Vi må antage til Hedeby, der står ganske vist i krøniken om ham, til danernes grænseegne, men det må have været Hedeby, der blev springbræt for hans mission. Ikke særlig vellykket. Det lykkedes ham faktisk ikke at omvende mange danskere til kristendommen. Men som der står i krøniken, han opkøbte nogle drenge og oplærte dem i den kristne tro. Og det fortæller noget interessant. Noget, som arkeologerne ikke kan fortælle noget om. Nemlig, at man havde trælle i Hedeby. Dengang var hele Østersøområdet, så at sige, ligesom Afrika i 1700-årene, en jagtmark for slavehandlere. Vikingehøvdinge, der drog på togt, hjemførte krigsfanger og forhandlede dem som trælle eller slaver til Vesteuropa. Vi må gå ud fra, at Hedeby har haft sit eget slavemarked og sine egne trælle. Og når vi i dag beundrer vikingetidens store ingeniørbedrifter, som for eksempel Dannevirke, så må vi huske, at forklaringen ligger her i et stort proletariat af hårdt arbejdende trælle. Men tilbage til Ansgar og til missionen. Hvordan reagerede danskerne øvrigt på den? Ja, det er muligt, at de meget godt kunne lide Ansgar. Han led i hvert fald ingen personlig overlast af betydning. Men de brød sig ikke om hans høje forsatte og arbejdsgiver kejseren. Den kristne mission kom, som jeg nær sagt alt mission, som en slags ideologisk, et idealistisk udspil, der blev fulgt op af en imperialistisk stormagt. Danskerne reagerede voldsomt imod dette. Jeg tror nok, vi kan betragte nogle af vikingetogene i det mindste som en forholdsvis primitiv befolkningsreaktion mod denne udfordring. Man gik på plyndringstogt i Frankerriget. Man fejtede, man slog sig ned, man sluttede fred. Og hvad gjorde man så? Så gik man over til kristendommen. Det virker noget selvmodsigende. Men sådan reagerer ulandsbefolkninger. Og sådan nogen tror jeg nok, vi har lov til at sammenligne datidens danskere med. Vel i almindelighed overfor den udfordring, som en mere udviklet civilisation er. Spørgsmålet var, kunne man på en gang undgå at blive undertvunget af frankerne og alligevel adoptere den frankiske civilisation? Ansgar nåede som sagt ikke ret langt, men han grundlagde et ærkebispesæde i Hamborg, hvorfra man kunne optage en vedvarende mission i de nordiske grænselande. Det blev senere flyttet til Bremen og kaldes ærkebispesædet Hamborg-Bremen. En stedsevarende udfordring til Danmark, til Norge og til Sverige. Og denne spænding mellem Danmark og Tyskland
mellem hedenskab og kristendom osv. Det spiller alt sammen ind i denne periode. Og ikke mindst i de stridigheder og konflikter, som i en voldsom tid, som vikingetiden nogle gange var, til stadighed måtte herske. Og ikke mindst sætte sit præg på et grænseland og en grænseby som Hedeby. Hedeby fik en meget omtumlet skæbne. Der er runesten med inskriptioner om en vis Gnupa og hans søn Sigtryk. Man antager høvdinge af svensk afstamning, som i begyndelsen af 900-årene herskede i byen. Siden kom den under tysk overhøjhed for endelig at blive erobret af Svend Tveskæg. Det er vist nok fra disse kampe omkring 985, vi har bevaret denne sten. Der står Svend Konge satte stenen efter sin hirtmands skarte. Han var faret vest på, men fandt døden ved Hedeby. Det virker så forvirrende alt sammen. Men sådan var vikingerierne nu engang. Det var et skumsprøjt af kampe, hvor den ene høvding, den ene konge, fortrængte den anden. Men som en klippe, som denne brænding brydes henover, lå Hedeby. En kilde til rigdom for købmænd og krigere. Der går savn om disse ellers glemte konger og deres krige. Der fortælles halvdunkelt om konger, der herskede i lejre på Sjælland, og det meste vil man vel afvise som netop savn. Men vi ved faktisk, at lejreegnen netop i vikingetiden indtog en meget vigtig plads. En tysk biskop fortæller, der er et sted, der hedder Lejre, hovedstaden i det land, der kaldes Sjælland. Der kommer de sammen hver 9. år i januar måned for at ofre 99 mennesker og lige så mange heste til deres guder. Og dertil hunde og haner. Og de tror, at dette vil forsone dem med underverdenens magter. Faktisk er der ved Lejre fundet påfaldende mange stormandsgrave fra vikingetiden. Her er en enkelt med vidnesbyrd om menneskeoffring. Så det er vel ikke noget tilfælde, at savnet om kong Rolf, den ideelle høvding, netop er knyttet til Lejre. I dette savn finder vi vikingetidens, eller rettere vikingekrigernes tankegang afspejlet. Det er navnlig i bjarkemålet, kvadet, hvor krigerne kalder hinanden til den sidste kamp. Mindes I mænd, hvad ved mjøden vi lovede, da glade vi sad og gjorde os skammen, aldrig svor vi at svigte Rolf, til sejr eller død vi tro ham følger. Og hvorfor nu alt denne troskab? Fordi høvdingen, drotten, er den store giver. Tid det er at takke med dåd, hvor gave drot for gode gaver, for tyske svær og svenske skjolde, for røde ringe Rolf og skave. Kvædene og gravfundene kæder sig sammen til et billede af vikingekrigeren, der er blind i sin hengivenhed mod drotten eller høvdingen, og umættelig i sit begær efter smukke våben med indlagte ornamenter i sølv. Livet var ingenting værd uden rigdom. Den rigdom, som den dygtige og heldige høvding kunne skaffe. Dels gennem plyndringer, dels gennem tributter, og som han naturligvis igen måtte fordele blandt sine hirdmænd. Prisen, der skulle betales, var den evige krig, de uophørlige togter, der for de indviede fik en slags egen absurd skønhedsværdi. Ikke ulig tidens egne kunstneriske frembringelser, på en gang rå og raffineret. En ting vi er tror, mens liv os undes, at dø i dåd, som døgnet ej døder. Ved kongens hoved jeg lægger mig hen, lig du, Hjalte, som lig ved hans fødder. Når livet ikke rummede mere rigdom, skulle eftermælet og graven gøre det. Dette var kunst og moral for krigere og slavehandlere. Hvad vikingerne havde at sige eftertiden i ord er hurtigt overset, for vi har ikke andet end et par hundrede runeindskrifter. Korte, ganske vist, indholdsrige som telegrammer, men ikke altid let forståelige. Til de længste hører inskriptionen på den sten, der står
som stævn i en mægtig skibssætning ved Glavendrup på Fyn. Selve placeringen fortæller os, at den er rejst over en høvding, en søfarende mand. Og så står der, Ragnhild satte denne sten efter alle sølve, vigernes gode, hirtens højreværdige thegn. Alles sønner gjorde dette mindesmærke efter deres far og hans kone efter sin mand, men Sote ristede runerne efter sin herre. Thor vi disse runer. Til en udstødt vorte den, som sønderhugger denne sten, eller slæber den bort til minde over en anden. Og hvad vil nu dette sige? Alle er hirtens højreværdige thegn. Var han en høvding med egen hirt, eller var han befalingsmand i kongens hirt? Det kan vi ikke svare på. Kun én ting er sikkert. Han var en fremtrædende krigsmand. Og dertil vigernes gode, helligdommenes offerpræst. Så det er en interessant oplysning, for det fortæller, at disse krigshøvdinge samtidig har kunnet fremtræde som præster med en religiøs autoritet over for den lokale befolkning. At de, så at sige, har sikret de højeste magters velvilje. Og denne Sote, hvem var så han? Han kalder alle for sin herre. Vi må gå ud fra, at Sote har været en træl. Og under alle omstændigheder, at alle har været en meget mægtig mand på Nordfyn dengang. Og hvor meget det nu end er gådefuldt, så er det jo i hvert fald helt klart, at såvel stenen her som hele monumentet skildrer alle som en kriger og en søfarende mand. Og der står vi ved noget centralt, som runeindskrifterne igen og igen signalerer. Krig, krig, krig. Eskil satte denne sten efter Tukke Gormsen, der var ham en hulherre. Han flygtede ikke ved Uppsala. Drengene satte efter deres bror stenen på højen stødt med runer. De gik Gorms Tukke nærmest. Det er der krigskammeraternes hyldest. Esbon, Tukkes hirtmand, satte denne sten efter Tukke, sin bror. Gunnulf og Øgert og Aslak og Rolf rejste denne sten efter fuld deres frænde, som fandt døden, da konger kæmpede. Toste og Hove og Fredbjørn rejste denne sten efter Asser Saxe deres fælle, en mand af meget god slægt. Han døde som den største unidning blandt mænd. Han ejede skib sammen med Arne. Man ville gerne vide, hvad det var for et skib, Asser Saxe ejede sammen med Arne. Var det et krigsskib? Eller var de kompagnoner? Drev de måske handel sammen? Vi ved det desværre ikke. Men runestenene lader sig i hvert fald ikke i tvivl om den betydning, man tillagde søfarten. Og det ved vi da endelig også en del om fra anden side. For eksempel fra de fem vikingeskibe, man for en snes år siden bjergede op fra bunden af Roskilde Fjord. De var sænket i fjorden, antager man, i begyndelsen af tusindårene, og det vil sige i Svend Tveskægs eller Knud den Stores regeringstid, allerede dengang var de temmelig gamle. Vikingeskibe har man fundet før. Men i Roskilde Fjord genså man for første gang vikingetidens handelsskib. Ikke noget udpræget hurtigt fartøj, snarere ret langsomt, men til gengæld lastedygtigt. Der har været dæk både for og agter, og midtskibs et stort åbent rum, det egentlige lastrum. Almindeligvis gik den vel under sejl. Den her kun en lille besætning. Der er fire overhuller, som viser, at skibet har kunnet ros, og vi tør vel gætte, at der har været fem mand ombord, fire matroser og en rorgænger. Var det sådan et skib, altså Saxe ejede sammen med Arne, eller måske snarere sådan et skib, et krigsskib, et langskib? Der har været dæk over hele skibet. Man har talt 24 overhuller og regner ud, at der har været 24 mands besætning, foruden i det mindste en rorgænger. Ligesom handelsskibet kunne krigsskibet hejse sejl, det store, firkantede sejl, men med 24 mand ved årene var det først og fremmest et hurtigt skib. Vandet veg under de svale køle, da Svends høgeøjede søn stævnede frem mod det lave Sjælland
står der i et skjaldekvad om Knud den Store. Det ville være fristende at begynde at fortælle om vikingernes rejser til England, til Irland, Island, til Frankrig, Middelhavet. Vikingernes verdenshistorie, kort sagt. Men det er Danmarks historie, vi skal koncentrere os om. Og dog, der er en sammenhæng. Vikingeskibet er en af de få tekniske nyskabelser, der helt og holdent har sin oprindelse i Skandinavien. Man tror nok i 700-årene. Det var et let skib, spændstigt, som kunne ride over de højeste bølger. Og samtidig havde det kun ringe dybgang. Tungt lastet kunne krigsskibet kun stikke en meter i søen. Og det vil sige, at det kunne både sejle på det åbne hav og op af snævre floder. Og det stillede ingen større krav til havne. Det kunne løbe op, så at sige, på enhver nogenlunde jævn kyst. Vikingeskibet, eller i hvert fald krigsskibet, var et udpræget landgangsfartøj. Og vikingerne selv? Ja, søfolk var de, men ikke egentlige søkrigere. Der er efterretning om søslag, men de er forholdsvis få. Almindeligvis betragtede vikingerne deres skibe som transportfartøjer, der bragte dem frem til krigsskuepladserne. I dag vil man vel kalde vikingerne for marineinfanterister, og deres krigsførelse for amfibieoperationer. Og så forstår man bedre vikingerigernes karakter. De spredte sig langs alle farvande og kunne blive uhyre vidtstrakte. Under tiden hører man om norske konger, der herskede i Danmark. Under tiden om danske konger, der herskede i Norge. Ja, om svenske fyrster i Hedeby. Og med sine vige og sunde, sine fjorde, sine indskårne kyster, var Danmark et ideelt terræn for den slags krigsførelse. Men vikingerierne ejede ingen som helst stabilitet. De var enkeltmænds værk. De skyllede hurtigt bort igen. De var omskiftelige og urolige som selve det hav, der bar dem. Men på en eller anden måde lykkedes det altså for nogen at befæste herredømmet over disse fritsvømmende besiddelser. At nitte dem sammen, så de forblev sammen. Og det kunne vel i og for sig kun opnås på en måde. Gennem en militær besættelse og anlæg af fæstningsværker. At det var sådan, det gik til, hører til de største opdagelser, arkeologerne har beriget os med i den sidste menneskealder. Først var det Trelleborg på Sjælland, man fandt. Dernæst den uhyre store Aggersborg ved Limfjorden. Siden igen den noget mindre fyrkat ved Hobro. Og endelig Nonnebakken midt i Odense. Det var gådefulde, rent ud sagt chokerende gådefulde anlæg, man her bragte for dagen. Her havde man gået og troet, at vikingerne var primitive slagsbrødre, der i hvert fald ikke havde nogen anelse om geometri og matematik. Og så fandt man disse fire borge. I princippet fuldstændig ens. Anlagt med en præcision, som var det veldisciplinerede ingeniørtropper, der havde været på færde. Voldene er tegnet i perfekte cirkler. Husene bygget i kvadratiske karréer. De ligger langs diagonalgader, tegnet efter lineal, skærende hinanden under rette vinkler. Vældige anlægsarbejder, der må have forudsat rigelig tilgang af arbejdskraft, uden tvivl trejle. Hvordan fandt de på det? Hvordan bar de sig ad med det? Hvad var formålet? Det var nogle af de problemer, som arkeologerne har måttet tage stilling til omkring disse vikingeborge. Poul Nørlund, der udgravede den første Trelleborg, kom til det resultat, at der måtte være tale om en vikingekaserne. En vinterlejr for de mænd, som Svend Tveskæg førte til England på sine nok som bekendte plyndrings- og erobringstogter omkring år 1000 og derefter. Men siden er arkeologerne kommet noget i tvivl, og specielt udgravningen af Fyrkat her giver nogle andre fortolkningsmuligheder. Det er påfaldende, at man på begravelsespladsen har fundet temmelig mange kvinder og børn. De hører faktisk ikke hjemme i en kaserne. Og man har fundet værksteder, guld- og sølvsmedværksteder for eksempel. De hører heller ikke hjemme i en kaserne. Desuden er der en ejendommelig ting til, og det er, at de ligger temmelig langt inde i land. Og det skulle man ikke vente, hvis det var skibsmandskaber, der boede her. I dag tror man nu nok snarere, at borgene er bygget som tvingborge, som trusler mod den omboende befolkning. Og nok har der altså boet kvinder og børn osv., men der har også været en stor garnison.
Og i hvert fald er der nogle ting, som er hævet over enhver tvivl. Og det er, at disse borge er anlagt efter en samlet plan. I Jylland, på Fyn, på Sjælland, altså i størstedelen af det område, som vi kan kalde det historiske Danmark. De er på en eller anden måde udtryk for en samling af det danske rige. Og lad nu være, at man måske også er kommet i tvivl om, hvorvidt de nu er bygget af Svend Tveskæg, eller måske er lidt ældre, så kan det være bygget af hans far i Harald Blåtands senere regeringsår, så er de under alle omstændigheder udtryk for en samlet rigsmagt, som vi må knytte til en ganske bestemt høvdinge- eller kongeslægt, nemlig den slægt, som vi ellers forbinder med Jelling, den lille by i nærheden af Vejle. For Harald Blåtand skrev, jeg havde nær sagt, sin selvbiografi. Vi kender den alle sammen. Nogle af os kan den udenad. Det er indskriften på den store Jellingesten. Harald Konge gjorde dette mindesmærke efter Gorm sin far og Tyra sin mor. Den Harald, der vandt sig al Danmark og Norge og gjorde danerne kristne. Mindesmærket, det er ikke bare Jellingstenen. Det hele anlægget her i Jelling er vel nok det mest omdiskuterede arkeologiske monument i Danmark. For vi synes jo, at vi må have revet på det hele. Det har alt sammen noget at gøre med nationens fødsel. Og højene, ja, det er faktisk de største gravhøje, der nogensinde er rejst i Danmark. Hvilket jo i sig selv giver udtryk for stor magt. Og hvem var så Gorm og Tyra? En yngre krønike beretter, at der var en Hardegon, en høvding, der kom ned fra Norge og gjorde sig til konge i Danmark. Han behøver ikke at have hersket i andet end dele af Jylland. Han var far til Gorm, som altså efterfulgte ham, og Gorm igen så far til Harald Blåtand. Og først nu begynder der ligesom at komme lidt kød på historien. For omkring 960, ved vi, gik Harald Blåtand over til kristendommen og lod sig døbe. Der var en popo, en biskop, som opholdt sig i kongens gård, og der kom man til at diskutere, om nu Kristus eller de hedenske guder var den stærkeste gud. Popo holdt naturligvis på det første, og tilbød at bevise sin påstand ved at bære et stykke glødende jern, en jernbyrd. Historien fortælles i en samtidig krønike, om hvorfor det har gjort stort indtryk, for der var endnu en levende tradition om Poppos jernbyrd et par hundrede år senere, da man i Tamdrup Kirke opsatte nogle gyldne plader på alteret, som skildrede Poppos jernbyrd og Haralds omvendelse. Man ser Poppo bære jernbyrden. Den er udformet som en glående handske. Man ser ham fremvise en uskadt hånd, og kong Harald ser til og undrer sig. Og endelig følger som en konsekvens af miraklet kongens dåb. Den foregik ifølge billederne altså i en træbalje. Men kong Harald gjorde altså mere end det. Han gjorde danerne kristne. Der er en sammenhæng i tingene. På stenen roser han sig af, at han vandt sig alt Danmark og Norge. Det er den traditionelle vikingehøvding, der taler. Det er manden, høvdingen, hvis skibe og krigere underlægger sig de lande, de nu engang kan komme over. Men hvis det også var Harald, der byggede ringborgene, så må vi konstatere, at han har navlet sit militære herredømme i Danmark så fast, at riget ikke bare uden videre kunne falde i stumper og stykker igen. Ringborge byggede Harald i hvert fald ikke i Norge, og han gjorde slet ikke nordmændene kristne. Kristendommens komme betyder faktisk, at landet har fået en ny ideologi. Vi husker alle viernes gode. Disse lokale høvdinge rundt omkring, der sad inde både med krigsmagten og med den religiøse magt. Ved at indføre kristendommen fratog kongen disse høvdinge deres religiøse indflydelse. Den blev overført til kristne præster. Mænd, der for det meste kom udefra, for det meste fra Tyskland. Mænd, som måtte støtte kongen, fordi han støttede dem. Og dette
nye kongedømme, støttet af præsterne, var altså et herredømme under værn af Kristus, den mægtigste Gud. Gjorde danerne kristne? Vil det nu sige, at Harald Blåtand sådan fra den ene dag til den anden var i stand til at omvende alle danskere til kristendommen? Nej, sådan tror jeg ikke, det må opfattes. Hvad Harald skabte var, hvad vi vil kalde en dansk statskirke. Spørgsmålet om indbyggernes omvendelse måtte følge efter, så godt som det nu kunne. Vi ved ikke meget om, hvordan det gik til, for det meste af det, vi ved, er ret sagnagtigt. Men der er en lille legende om Theudgar, eller som man kaldte ham i Danmark, Sankt Thøger af Vestervig. Han var født i Thüringen, fortælles det. Han fik en præsteuddannelse i England. Han kom siden til Norge og derfra igen til de vestlige Limfjordsegne, hvor han begyndte at prædike for indbyggerne, som var hedninger. Vi må antage, at det skete omkring 1030 i Knud den Stores regeringstid. Og som der står i legenden, han vandede de vantros sind med himmelske vandstrømme. Og da der ikke fandtes nogen kirke i Vestervig på det tidspunkt, så byggede Theudgar eller Thøger selv en kirke af ris og kviste og med egne hænder. Den sidste del af legenden tror jeg nu ikke rigtigt på, for vi må vel i det mindste gå ud fra, at Thøger eller Theudgar har haft en stavkirke til sin rådighed. Omkring 1060 i det mindste var der omtrent 1000 kirker i Danmark. Små kirker ganske vist, og næsten alle af træ, bygget efter den traditionelle danske byggeskik som stavhuse, det vil sige af lodrette planker, der blev gravet ned i jorden. De er for længst bort igen, og arkeologerne kan kun spore dem som mørke stolpehuller under kirkegulvene, når vi ser bort fra et par enkelte overlevende stumper, som planken fra Hørning ved Randers. En bred egefjæl, der på indersiden bærer et smukt og lidt intetsigende blomstermotiv, fredeligt og passende til kirkerum. Men som på ydersiden bærer vikingetidens yndlingsdekoration, en drage, der vildt og voldsomt snor sig i store bukninger. Kristne blev danskerne altså, og det kan vel ikke undre, at der stadig hang lidt af den gamle nordiske livsholdning ved. Thøgers kirke lå, antager man, et sted i nærheden af den senere Vestervig kirke. Den er for længst forsvundet. Og en stenkirke, som er bygget samme sted, er også borte. Alt i det hele taget er borte, der kan minde om denne tidlige kristne pioner. Undtagen netop den senere monumentale klosterkirke, for når man netop her på Vestervigegnen byggede et stort kloster og en stor kirke, så hænger det jo nok sammen med, at denne egn var helliget af Thøger. Han døde en naturlig død. Det vil sige, at han omkom ikke for sin tro, han blev ikke martyr. Ikke desto mindre fik han ry for hellighed. Men dette forhold siger sikkert noget vigtigt om kristendommens indførelse i Danmark. Den var fredelig. Ja, det var den for eksempel ikke i Norge. Og endnu en menneske aller senere arbejdede en anden missionær, biskop Egino, i Danmarks østligste hjørne. Med udgangspunkt i Skåne virkede han i Blekinge og på Bornholm. Og så stusser man, når man hører dette. For det vil altså sige, at endnu 100 år efter, at Harald Blåtand kristnede danerne, var folk i Blekinge og på Bornholm stadigvæk hedninger. Krøniken beretter, at Egino kom til Bornholm, og i den grad henrev bornholmerne ved sin prædiken, at de brast i gråd, angrede deres vilfarelser, knuste deres afgudsbilleder og kastede deres rigdom og alle deres ejendele for biskoppens fødder, for at han skulle modtage dem, men det nægtede han naturligvis. Han bad dem i stedet for om at bygge kirker for pengene, at skænke noget til de fattige og at løskøbe fanger, for dem var der mange af i disse egne. Ak ja. Ikke et øje er tørt, men sådan er missionsberetninger jo ofte. Vi ved faktisk ikke så forfærdeligt meget mere, ud over én ting, nemlig at Bornholm i vikingetiden stadigvæk var et selvstændigt kongerige.
Så når Harald Blåtand taler om alt Danmark, så regnede han åbenbart ikke med Bornholm. Og det vil igen sige, at det altså var Egenus mission fra Skåne, der knyttede Danmark og Bornholm sammen. Og kristne blev bornholmerne faktisk. Det har man mange og stærke vidnesbyrd om. For eksempel runestenene. For netop kunsten at hugge runesten fik en sen opblomstring på Bornholm. Således at man kan studere det i for eksempel Nylars kirke på den sydlige del af øen. I våbenhuset finder vi ikke mindre end to runesten, der vel tidligere må have stået ude på marken. Den ene siger, Sasser lod stenen rejse efter sin far Halvard, som druknede ude med hele skibsmandskabet. Kristus hjælpe hans sjæl i al evighed. Og herover en anden sten med inskriptionen, Kåbesvend rejste stenen efter sin søn Bøse, en velbyrdig dreng. Han faldt i slaget ved Utlinge. Gud Herren og Sankt Michael hjælpe hans ånd. De emmer stadig af vikingetid. Det er skibsmandskabet, der omkommer ud på havet, den unge mand, der falder i slag. Men det er ikke længere Thor, der virer disse runer. Det er Gud Herren og Sankt Michael og Kristus. Der er kun meget lidt tilbage, der kan give os en forestilling om, hvad danskerne tænkte og følte for kristendommen i dens første århundreder herhjemme. Men her er et enkelt glimt, et krucifiks fra Åby Kirke ved Aarhus, fremstillet i forgyldt kobberblik, hvis nok en gang i anden halvdel af tusindårene. Ikke just den milde, lidende frelser, som man har kendt i nyere tid. Snarest, som det blev sagt i kong Haralds gård, den stærkeste Gud. Omtrent på den tid, da dette krucifiks blev udført, skrev den tyske kronikør Adam af Bremen, se til det gyselige land, der nu har aflagt sin medfødte vildskab og givet sandhedens forkyndere og indpas overalt, mens afgudernes altre nedbrydes og kirker rejses alle vegne, og Kristi navn lovprises af alle i fællesskab. Vor tids arkeologer er måske knap så uforbeholdne i deres begejstring som Adam af Bremen, fordi kristne havde den indstilling til materielle ting. Du kan ikke tage dem med dig. Og det betyder, at gravfundene fra middelalderen bliver fattige, hvor de før havde været rige. Derfor er der også, som sagt, kun levende meget få genstande fra denne periode, dog heriblandt dette kors, skåret af valrostand. Altså den, der var faktisk ikke engang komplet, for Kristusfiguren her foran mangler. Men der er en inskription på korset, på latin, som blandt andet meddeler, at det er skåret af en mand, som hed Jutger. Og vi ved egentlig ikke, hvem han var, men efter stilen i korset at dømme, var han sandsynligvis angelsakser. Og så står der, at korset er skåret på opfordring af Helena, også kaldet Gunhild, datter af kong Svend den Store, det vil sige Svend Estridsen, af Danmark. Og det vil jo igen sige, at Gunhild var søster til de fem svendsønner, der efterfulgte hinanden på tronen, Harald Hen, Knud den Hellige, Olaf Hunger, Erik Ejegod og Niels den Gamle. Eller måske snarere halvsøster. For kong Svend levede som gammel vikingehøvding med mange friller og efterlod sig en forfærdelig bunke børn. Han efterlevede absolut ikke kirkens krav om ægteskab. Korset er til gengæld ganske veltalende, hvad dekoration angår. Her på forsiden har vi de store modsætninger. Det er for oven livet, for neden døden. Til højre den gamle pagt, det gamle testamente, symboliseret ved synagogen. Til venstre kirken, det vil sige den nye pagt eller det nye testamente. Og vender vi korset om, så ser vi på bagsiden den opstandende Kristus, verdensdommeren, der gør ret og skel på den yderste dag. Til den ene side kommer de salige frem imod ham.
Til den anden side vandrer de fordømte ned i helvede. De er meget kede af det. Og nede i helvede sidder allerede den rige mand fra legenden om den rige mand og Lazarus. Han vandsmægter, og han anråber himlen om noget. Men i himlen sidder Lazarus, den i livet for støtte, i Abrahams skød. Han hører den rige mand, men bønhører ham ikke. Og så opfordrer inskriptionen i øvrigt alle, der ser korset, og det vil sige os, til at bede for Ludgers og Gunhilds sjæle, så de ikke skal dele skæbne med den rige mand. Hvor meget af alt det her bliver nu sandhed, bliver virkelighed for danskerne? Ja, sådan noget som det sjette bud, du må ikke bedrive hår, det havde de meget svært ved at overholde. Det var ikke bare Svend Estridsen, der levede et vildt frillelevende, som man siger, hans søn Erik Ejegod gjorde det også. Men Erik Ejegods efterfølger, hans bror Kong Niels, han var dog den første, der kaldte sig af Guds nåde konge af Danmark. I Nordsjælland, ved bredden af Bastrup Sø, ligger ruinen af et mægtigt fæstningsværk, opført af kalksten og med meter tykke mure. Det er et tårn, som må stamme fra begyndelsen af 1100-årene, netop kong Niels' regeringstid. Og fra de samme år kender vi tilfældigt navnet på en vis Ebbe fra Bastrup. En mand, der må have stået kong Niels nær på en eller anden måde. Han bevidnede i hvert fald, at kong Niels havde skænket Sankt Knuds Kirke i Odense store gaver. Det er fristende at kæde Ebbe og borgen i Bastrup sammen. At antage, at Ebbe har været en foged eller en høvedsmand her på borgen, at han var kongens mand. Og i hvert fald viser borgen, at Danmark, også på andet end de kirkelige områder, var ved at omstille sig efter europæiske forbilleder. Alene det forhold, at borgen her er bygget af sten, muret op i modsætning til vikingeborgene, viser afstanden til vikingetiden. Vikingetogene var forbi. Måske, som Adam og Bremen sagde, fordi danskerne var blevet kristne og dermed mere fredelige. Eller måske snarere, fordi de ikke længere betalte sig. Og med vikingetogene bortfaldt forudsætningen for de store kaserneanlæg som Trelleborg og Fyrkat. Deres afløser blev fæstninger af denne type, som Bastrup-tårnet. Små fæstninger, der kunne forsvares af en lille besætning på måske bare en halsnæs mand. Det var eftertidens dom over kong Niels, at han var en meget fredsommelig konge, og det fandt blandt andet udtryk deri, at han kun holdt en lille hirt. Ja, hvad så med alle de ambitiøse unge mennesker, der hidtil at kunne gøre karriere ved at gøre krigstjeneste? Ja, de blev for så vidt stadigvæk kongens hirtmænd. De aflagde en troskabsed til ham, men de fulgte ham ikke i det daglige. De blev spredt ud over landet som befalingsmænd på borge af netop denne art. Deres opgave var stadigvæk fortrinsvis af krigerisk art. At forsvare landet. At kæmpe for kongen. Men de fik også andre opgaver. De blev kongens ombudsmænd, som man sagde dengang. Det ord, der i nyere tid er blevet til embedsmænd. Det lyder så civilt, altså den direkte modsætning til vikingernes krigsstat. Civilt, hvad kommer det egentlig af? Er civitas, middelalderens latinske navn for en by og et bispesæde. Og mens Ebbe sad på sin barske borg i Bastrup, byggede Asser, en mand af Trugodtsønnernes høvdingeslægt, en domkirke i Lund. Et monument over kirkens endelige sejr i Danmark. En fuld færdig katedral, der så at sige bare skød op og uden videre kunne måle sig med de største og bedste kirker i Sydeuropa. Et stærkt udtryk for et samfund, der skiftede ham. Lige på det tidspunkt var det, der gik en voldsom rystelse gennem Europa. I det hærer fra en lang række europæiske lande forenede sig til det første korstog for at erobre Jerusalem, eller som man sagde, befri frelserens grav,
fra de vantro. Selv Erik Ejegud af Danmark, en voldsom og krigerisk mand, måtte absolut have del i denne triumf og drog på pilgrimsfærd til Jerusalem. Han nåede ikke så langt, for han døde på vejen, men forinden havde han en samtale med pave Paschalis den anden, og fik paven til at afgive løfte om, at der i Lund i Skåne skulle oprettes et ærkebispesæde. Ikke bare for Danmark, men også for Norge og Sverige, altså for hele den nordiske kirke. Dermed var det markeret, at den nordiske kirke ikke længere var nogen missionskirke, og, hvad der nok var vigtigere, at den var udløst af afhængighedsforholdet til ærkebispedømmet Hamborg-Bremen. Det betød også, at man ikke længere var afhængig af tyske præster, når man skulle besætte kirkelige embeder i Danmark. Man havde nu selv stormandssønner, der havde så meget en baggrund, så meget en viden, at de kunne besætte et bispeembede. Sådan en mand var netop Asser. Af Trugårdssønnernes slægt, som sagt, dertil for at nevø til dronning Bodil, Erik Ejegods kone, og det støttede jo nok alt sammen. Han blev biskop i 1089, og må dengang have været en ganske ung mand. 15 år senere bliver han så ophøjet til ærkebiskop, modtog det hellige pallium ulbindet til tegn på sin værdighed, og besluttede sig for at bygge en ny domkirke, et ydre tegn på, at den nordiske kirke havde vundet sin selvstændighed. Der findes en samtidig beskrivelse af Asser, skrevet af nogle tyskere, der kom herop for at føre nogle forhandlinger med ham. Sikkert ret kultiverede folk. De blev i hvert fald temmelig chokeret over den primitivitet, der herskede hos den danske ærkebiskop. Han og hans omgivelser var temmelig snavset i deres påklædning og for øvrigt meget uappetitlige i deres spisevaner. Men den domkirke, som Asser ville bygge, den skulle ingen kunne sætte en finger på. Det blev prestigebyggeri, der med et slag bragte den danske kirke på højde med en hvilken som helst kirkeprovins Europa over. Man indledte, som skik var dengang, med at bygge underkirken eller krypten. Og den 30. juni 1123 kunne Asser indvie højaldret med al den pomp og pragt, der hørte sig til. Sjældne og kostbare relikvier, en stump af Kristi kors, ja, selv af krybben fra Betlehem, blev indmuret i aldret. Kun få år senere stod også kryptens to sidealdre klar til indvielse. Og ovenover krypten skød selve kirken op. Murmasser, som man aldrig før havde set magen til i Danmark. Og med en rigdom af skulpturer og fine detaljer. Lad os erindre, at næsten alle andre danske kirker på den tid endnu var små gnidrede trækirker. At selve bispestaden Lund må have været en lerklinet bondeby med stråtage. Så fatter vi vel lidt af den majestæt, der strålede ud fra denne katedral. Her var herskeren, magten og visdommen. Al Salomons herlighed. Mere end nok til at blænde og imponere. Et vidnesbyrd i sandsten og mørtel om, at danskerne bekendte sig til kristendommen og den romerske kirke. Omtrent 200 år efter, at Harald Blåtand roste sig af, at han gjorde danskerne kristne, var der 8 bispesæder i Danmark og et par tusind sognekirker. Men det var, som vi altså ved nu, ikke Harald, der gjorde danskerne kristne. Ikke dem alle i hvert fald. Og hvor kristne blev der danskerne i grunden? Ja, for at finde svar på det, så er vi taget til Sankt Olofs, en kirke og en by i Skåne i nærheden af Simrishamn. Der er også en Sankt Olofs kilde, et vandhul, som vel fra gammel tid har fået ry for hellighed. Endnu i 1700-årene fortæller en rejsende, som kom her til stedet, at bønderne fra omegnen samledes for at søge helbredelse ved at drikke af kildevandet ved midsommer. Man ofrede til kilden, man kastede brød, ost og flæsk i vandet, til det var ganske fedt deraf. Så drak man det, bagefter drak man brændevin og blev ganske godt beruset. Og spurgte man nu bønderne,
hvad meningen var, så fortalte de, at Sankt Olaf havde været en hellig mand, der udrettede mirakler her på egnen, men så var han blevet halshugget, og på underfuld vis opstod kilden på det sted, hvor dette skete. Siden har den så været hans offerhelligdom. Egentlig er historien noget vrøvl. For Olaf har intet med Skåne at gøre. Han er ikke død her. I virkeligheden er det historiens Olaf den Digre. En norsk vikingehøvding, om hvem det fortælles, at han hervede vidt og bredt, indtil han i 1020'erne blev konge i Norge og forsøgte at påføre nordmændene kristendommen med vold og magt, for at bruge sagaens udtryk, hervede Norge til kristendom. Indtil han så i 1030 blev dræbt af ophidsede bønder i slaget ved Stiklastad, for siden at blive kendt som Olav den Hellige. Og her sidder han da, Norges kongehelgen, med øksen i hånden, et udpræget vikingetidsvåben. Det er den, der ifølge overleveringen hedder Hel, og som løven i det norske rigsvåben stadig bærer. Han blev uden sammenligning den mest populære helgen i Skandinavien i middelalderen, uagtet paven i Rom aldrig nogensinde anerkendte hans helgenværdighed. Men lad os huske, hvad det var, biskop Poppo lovede kong Harald. Han ville bevise, at Kristus var den stærkeste Gud. Ikke nødvendigvis den eneste eller eneste sande. Den stærkeste Gud, ja. Det betød igen, at man fik en blød overgang til den nye religion. Og for nordboerne blev hellig Olaf ligesom en los til denne nye livsanskuelse. Denne vikingehøvding. Denne martyr, der faldt for sin tro. Det var en mand, nordboerne kunne forstå. Hans udseende, ja, vi ved egentlig ikke, hvordan Olaf den Digre så ud. Men i nordboernes fantasi antog han lighed med Thor. Stor, stærk, med rødblond skæg, og så altså med øksen i stedet for Thors hammer. Utallige var de legender, de historier, der blev fortalt om ham. Om hvordan han besejrede troldene, havfruerne osv. og kort sagt al ondskaben i tilværelsen. Og utallige var de hellige kilder, der blev viet til ham, hvor man kunne gentage og gentage oldtidens offringsceremonier. Og netop figuren her i Sankt Olavs kirke siges at være magisk. Eller rettere, det er øksen i Sankt Olavs hånd, der er det. Det er ikke mange år siden, at folk er kommet her til kirken for at stryge sig med den hellige økse. Tre gange stryger man sig på det syge sted. Så sætter man øksen op igen. Så får den ny kraft, og så kan man gentage strygningerne i alt 9 gange. Var dette nu kristendom? Tja, fernissen kan synes tynd. Men kirkens mænd måtte vel resignere, måtte lade menigheden beholde disse hellige kilder med miraklerne og deres uautoriserede vikingehelgen. Men lad nu være, at hellig Olaf kunne hjælpe mennesker gennem dette vanskelige liv, kunne give de blinde synet igen, kunne helbrede en syg ko, kunne skaffe børn til de barnløse, så var og blev han dog stadig en helgen, der ikke havde magt over liv og død, for det havde kun Kristus. Det forstod middelalderens mennesker egentlig godt. For ligesom høvedsmanden, lensmanden på borgen, havde sin høje forsatte, kongen, således var hellig Olaf Kristi tromand. Og over ham stod altså Kristus, den stærkeste, for han besejrede også døden.